Retten, vi skal lave her, det er grønlandske kutterrejer med en avocado panna cotta, sprød rugbrød og en lille smule citronmarinade. Det første, jeg gør, det er at lave min panna cotta, fordi den skal ind og stå i køleskabet, så den sætter sig, fordi den er lavet med husglas. Deler min avocado. Kommer min avocado her i blenderen. Sørg for at skrabe helt tæt til skrællen på avocadoen, for det er der, den grønne, helt mørke grønne farve, den sidder og giver den flot farve til panna cotta. Kom en lille smule salt. Peber. Citronsaft. Avocado har det jo med at blive sådan brun i farven, så derfor så er det vigtigt, at man tilsætter noget citronsaft. Sådan. Tilsæt creme fraiche. Sådan. Så skal vi have smeltet vores husglas, en lille kasserolle og de udblødte husglas i koldt vand. Og der lader der bare lige hænge en lille smule vand ved, så der er noget, den kan, som husglasen kan smelte med. Sådan der. Så smelter jeg husglasen her lige så stille, uden alt for meget varme, så at den holder sin geleringsevne, og så hælder vi det op i vores creme her, og så skal den lige blendes med det samme igen. Så skal vi have vores creme her, panna cotta, op i vores glas. Jeg banker lige glasene sådan lidt ned mod spækbrættet her, for at få dem jævnet lidt ud i overfladen. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi vi skal have lagt rejer på toppen, så det ser rigtig flot ud. Men nu skal de først ind i køleskabet. Så har panna cottaerne sat sig, og vi skal have dem anrettet med de gode kutterrejer. Vi tager vores flotte rejer her, og anretter den flot på toppen af panna cottaen her. Og det er jo ikke så mange rejer, man kan placere på toppen her, så jeg synes, det er en god idé at servere en lille skål ekstra rejer ved siden af. Flot med rejerne. Lidt sprødt rugbrød. Tyndskivet rugbrød skåret fint ud. Så har vi vores lækre avocado panna cotta med kutterrejer. Sprødt rugbrød. Velkommen.